alle sammen, velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til den her video. Jeg sidder også lidt weird. I dag, som I kan se på titlen, så skal det handle om favoritter. Som I nok har bemærket, er jeg i Miami nu. Men jeg filmede den her video sådan her, lige inden jeg tog afsted, så I stadig kunne se mine favoritter for januar måned. Så det er egentlig bare det, vi skal lave i dag, og jeg tænker bare, at vi skal komme i gang med det samme. Den første favorit, som er noget, jeg måske har brugt i sådan, måske 3 år eller sådan noget, som jeg vender tilbage til hver evig eneste år, er den her Honey Bronze fra The Body Shop. Det er en form for selvbruner-ish. Det er bare sådan en, den hedder Tinted Leg Mist, men jeg bruger den altså mest i mit ansigt. Eller sådan på min overkrop, hvis jeg sådan skal have eller noget nedringet på, så giver den her ret god sådan farve, bare sådan meget lidt tint. Og det fede ved den er, at når du renser dit ansigt eller din krop, så ryger det af med det samme igen. Den er bare rigtig, rigtig god. Hvis vi holder os i sådan noget hudpleje-kategorien, så har jeg lige et par favoritter mere. Og den ene er sådan den her ansigtsrenser. Jeg har haft den i lidt over en måned nu. Bruger den hver aften og om morgenen, hvis jeg lige magter det. Det er mest sådan aften, jeg bruger den. Den er sindssygt god, og sådan, så tænder man den her. Og så begynder den her bare at køre, og så kører den sådan. Den har sådan 2 forskellige plader, og så kører de sådan her. Sådan at de renser huden rigtig, rigtig godt. Det er min veninde Chris, der har fortalt mig om den, og har sådan solgt den til mig med hendes ord. Alt i alt, så renser den huden rigtig, rigtig godt. Og jeg kan allerede nu se, at min hud er blevet meget pænere, efter at jeg er begyndt at bruge den. Og jeg bruger den med sådan en rens, der også er fra det her mærke, som hedder Nu Skin. Den er sindssygt god, og jeg glæder mig rigtig meget til at blive ved med at prøve den, eller bruge den, sådan at se, sådan, hvordan huden udvikler sig i den rigtige retning, hvis det giver mening. Sidste sådan her step i hudpleje er 3 serumer. Det her har I hørt om før, som er mit Dior serum, som jeg også har haft med i en favoritvideo. Jeg mener, det var i november. Ja, eller december. Det er faktisk virkelig næsten brugt op nu. Derfor bruger jeg også nogle andre for sådan at spare lidt på malle. Men den er rigtig god. Den her bruger jeg mest om morgenen. Så har jeg et serum fra Estée Lauder, som jeg har brugt i 2-3 år nu. Jeg købte det første gang i Spanien sammen med min mor, og var sådan, okay, vi havde hørt så meget om det, nu blev nødt til at prøve det og købe det her, og det var sindssygt dyrt. Men det er også bare et virkelig, virkelig, virkelig godt serum, så jeg synes, jeg ved ikke, om jeg synes, det er worth the money, for jeg tror måske sådan, den her koster 700 eller 800 kroner, hvilket jeg synes er altså crazy for noget, du propper i dit ansigt, hvor du propper noget ovenpå igen. Altså, jeg synes, det er så mange penge. Men når det er sagt, så er det også et rigtig, rigtig godt serum, og det er det, der hedder Advanced Night Repair. Ja, jeg tror, det er min tredje flaske. Det er ved at være tom, og jeg har faktisk allerede købt et nyt, som jeg fik i julegave. Nej, det gjorde jeg ikke. Fødselsdagsgave. Jeg har fået det i gave. Det er ligegyldigt. Det ligger inde i min skuffe i hvert fald, og er klar til at blive brugt. Det sidste serum er faktisk min altså kæmpe favorit lige nu. Jeg fik det her i en julekalender i, hvad hedder det, ja, december. Det er fra The Ordinary, og det er deres Clinical Formulations with Integrity. Got it. Det er noget med hyaluronsyre B5. Det er et rigtig godt serum. Det er i sådan en pitteform, ligesom alle andre serumer. Og så er det meget sådan tyndt og drøjt. Det er bare, altså det er virkelig, virkelig, virkelig godt. Og min hud har det bare så godt og gennemfugtet, når jeg bruger den, hvilket er alfa og omega her i de kolde måneder, at ens hud bare har fået rigeligt med fugt. Så det her serum har virkelig været mit go-to hele december måned, og så indtil nu. Og nu er det faktisk virkelig næsten tomt, og jeg er helt sikker på, at jeg skal ud og anskaffe mig den her igen, fordi den bare var vanvittig god. Okay, en anden favorit, som helt sikkert ikke kommer bag på jer, det er læbepomade. Jeg bruger for det meste Carmex, fordi at jeg synes, det er sindssygt, sindssygt godt. Jeg har det i alle tasker og alle jakker og overalt i alle rum, så jeg er dybt afhængig af læbepomade. Og den her læbepomade er virkelig, virkelig god. Ja, det er som sagt Carmex, den dufter ikke af noget. Den er bare virkelig lækker og fugtgivende. Om det er sommer eller vinter, så har jeg altid en læbepomade med mig, fordi jeg kan gå fuldstændig ned, hvis ikke jeg har en læbepomade på mig, og sådan, det går ikke. Altså, overhovedet ikke. Så, this one is my best friend. Jeg har også sådan en lille spray her, som er en Deep Sleep Pillow Spray. Det var også en, jeg havde fået i en juleglænder i december måned. Den dufter af sådan lavendel, står der her. Fall asleep fast and naturally and wake up refreshed. Den dufter af lavendel, den dufter sindssygt godt. Men det kommer så egentlig af, at hvad er det, 4 ugers tid har jeg bare sovet, altså elendigt. Jeg er træt i løbet af dagen, fordi jeg ikke sover om natten, så snart klokken bliver 5, så føler jeg mig som et lig. Jeg er ingenting værd overhovedet. Så tager jeg mig lige sammen for at lave en aftensmad, spiser aftensmad, bliver frisk igen, og så kan jeg ikke sove. Og det er det samme every day. Jeg tør ikke sove til middag, fordi så tænker jeg, så sover du dårligt om aftenen, men altså,
Det kan sgu da være ligegyldigt, når jeg alligevel ikke får noget søvn. Så fik jeg den her ting. Yes, den her. Den må fandme da, undskyld, men den må virkelig hjælpe min søvn. Og jeg sprayer derud af i soveværelset og på min puder og dyner og bamser og pis og lort. Og den virker ikke en skid. Men jeg har alligevel med mine favoritter, fordi jeg tør ikke at lade være med at bruge den. Fordi så tænker jeg sådan, så sover jeg måske endnu mindre, og det kan jeg overhovedet ikke overskue. Og jeg synes stadig, at den dufter vanvittigt godt. Jeg elsker lavendel, det er så beroligende, og jeg tror, at jeg slapper meget godt af. Jeg kan bare ikke finde ro. Sådan kender det, hvor man ligger sig, og så ligger man i en god position og tænker, ah, så går der sådan noget 4-5 minutter, så man sådan, ikke alligevel. Finder en anden position, og så kører det bare igen og igen og igen, og så går der et par timer, og man er stadig ikke faldet søvn. Ens hoved kører bare på højtryk, fordi man tænker, okay, jeg skal op om så mange timer, nu er der gået en time mere. I kender det sikkert alle sammen, det er pisse irriterende. Sidste produkt inde for sådan noget her skønhedsprodukter. Det er et hårprodukt. Og nu hvor det er sådan de her kolde måneder, så er det jo ikke kun huden, der er vigtig at blive fugtet. Det er altså også de gyldne lokker. Jeg er en sucker for hårkur. Jeg elsker, elsker, elsker hårkur. Jeg bruger det hver eneste gang, jeg vasker mit hår. Så bruger jeg shampoo 2 gange, en hårkur og slutter af med en balsam. Og det er bare altså amazing. 3-4 måneder siden, måske mere, blev jeg introduceret for det her mærke, som hedder Amika. Jeg bruger deres shampoo og balsam op, altså sådan hele tiden. Og selvfølgelig også deres hårkur. Den her hårkur har jeg været ekstra, ekstra glad for, fordi den dufter så godt. Den hedder også Soul Food, så jeg forstår det godt. Den dufter virkelig, virkelig, virkelig lækker. Bare sådan sommer og frisk. Og så giver den bare håret sindssygt meget fugt. Og det der er ekstra smart ved lige præcis den her, er at den er også lavet i en rejsestørrelse. Ofte synes jeg ikke, at det er en hårkur, der er lavet i rejsestørrelse, men så er det kun shampoo og balsam, og hvilket også er så fint. Men jeg savner at have en hårkur med, når jeg rejser, for selvom at man ikke er stedet mere end 4-5 dage, så kan jeg bare godt mærke mit hår, at det er sådan lidt tørt. Så der er den her altså genial, både fordi den er i full size, men også i rejsestørrelse. Den kan jeg virkelig godt anbefale, hvis nogen sådan er på udkig efter en ny hårkur, eller ikke bruger hårkur, og godt kunne tænke sig at prøve det, så er det her altså virkelig en vinder i mit hjerte. Under sådan her lifestyle, det er i hvert fald det her duftelys. Dufte? Lad os bare kalde det duftlys. Fra Rituals. Næsten alle mine duftlys herhjemme er faktisk fra Rituals. Jeg har også et her. De er sådan vanvittigt gode, de brænder i lang tid, de er så smukke. Nu er det her brændt ud, så jeg har faktisk bare taget et fyrfadslys ned i, så det er genanvendeligt. Woohoo! Det synes jeg bare er skønt, det pynter så fint i lejligheden. Og selvom at det er brændt ned, er der stadig lige sådan en centimeters værlys, så man kan faktisk stadig godt dufte, fordi det sådan bliver varmet op. Det er ligesom sådan en voks, når det, er, det ikke brænder, men det stadig bliver sådan varmt. Kommer det stadig til at flyde lidt, men det brænder ikke ud. Så lejligheden kommer stadig sådan til at dufte af det her duftlys, og det er bare altså fantastisk. Det er virkelig, virkelig lækkert. Jeg er så glad for det, og jeg kan næsten ikke finde nok. Jeg har alt for mange. Jeg tror også, min roomie synes sådan her, at vi har lige til den gode side. Men vi er faktisk langt fra færdige. Det er perfekt. Man kan aldrig få for mange duftlys. En anden favorit, som faktisk ikke kun har været en favorit den her måned, men som har været favorit sådan her et år, tror jeg. Det er de her sådan her elastikker, eller scrunchies, eller hvad man skal kalde dem. I har helt sikkert set dem på min Instagram masser af gange. Jeg har det også i håret nu. Det er nogle elastikker, min veninde Sara har hæklet. Hun er en ægte hæklemoster. Er vanvittigt dygtig til det. Hun har prøvet at lære mig, at jeg sådan fatter det ikke. Men jeg nyder godt af at få lov at få hendes elastikker, og hun har også lavet nogle små sådan kurve til mig, som jeg kan lægge elastikker og smykker i. Men i hvert fald så er det et elastik, hvor der er hæklet sådan noget halløj udenom. Jeg er ikke så god til at forklare, hvad det her er. Det er et hæklemønster, der er blevet hæklet udenom elastik. Så kan man proppe det i håret, og så er det bare super fint. Jeg elsker sådan, hvis du har et lidt sådan basic outfit på, og så sådan prop en farvet elastik på, måske en blå elastik, og så ser det bare mega cute ud. Jeg er virkelig, virkelig glad for dem. Og der er faktisk også nogle af jer, der sådan har spurgt ind på min Instagram, sådan, hvor de er fra. Og det første her for nylig, at hun faktisk er begyndt at sælge dem. Så jeg ligger lige hendes Instagram, sådan, eller business Instagram, nede i beskrivelsesboksen, så kan I prøve at tjekke det ud og købe dem hjem. I må ikke hænge mig op på det, men jeg tror, det er sådan noget 20 kroner per elastik, så det er en sindssygt billig pris. Og sådan, to be honest, så er det de bedste elastikker, jeg nogensinde har prøvet, fordi de gør ikke ondt at have i håret. Hvilket jeg synes er lidt problematisk, når de går op i en knold eller en hestehale eller et eller andet. Så gør det så ondt, når man trækker elastikket ud, eller hvis det har været deroppe for lang tid. Der er dem her altså bare sådan your best friend, fordi de er bløde mod håret. Det ser pænt ud, og det gør ikke ondt i sådan din hovedbund, når du tager det ud. Win-win. Jeg er i hvert fald rigtig glad for dem, og bliver ved med at bruge dem forever. Hold da op, hvor jeg snakker i dag. Altså jeg føler sådan, at jeg bliver helt forpustet. Jeg ved ikke, om det er et tegn på, at jeg er i dårlig form, eller at jeg bare snakker sådan her alt for hurtigt. Måske en kombi. Nu er vi i hvert fald kommet til fashion. Den første fashion ting, det er den her sag, som er en blå cardigan. Jeg købte den faktisk, da Lua og jeg var i Hamburg, var det i november. Det var sådan lidt
Kommer jeg til at bruge den her? Kommer jeg ikke til at bruge den sådan... jeg ved det ikke, men jeg tror, den kostede sådan noget 250 kroner, så jeg tænkte sådan, okay. Hvis ikke jeg gør, så kommer jeg til at nusse rundt i den herhjemme, fordi jeg måske 80% af tiden herhjemme render rundt i joggentøj, og der er den her en kæmpe vinder. Men er der også en kæmpe vinder sådan her ude over en skjorte eller over en t-shirt, eller sådan bare bringe lidt farve ind. Jeg elsker farven, sådan en lidt babyblå farve. Den er så cute, og så har den de her knapper. Åh, den er så nuttet. Og så den var mega blød og sådan lidt oversized. Jeg købte min i en størrelse large, så den er faktisk her ret oversized. Men det er perfekt. Jeg elsker sådan min overdel af sådan lidt oversized. Det er den her skjorte også. Den er perfekt. Jeg er så glad for den. Og jeg tror, jeg bliver endnu mere glad for den nu, hvor det bliver sådan her psykopat koldt. Okay, de her dage herhjemme er det sådan okay. Solen har skinnet en lille smule, men det gør også bare sådan her, og så bliver det bare regn eller nederen vejr. Man kan ikke regne med det. Hold kæft, en dårlig humor. Ja, min far bliver bare stolt, at man er kommet med sådan nogle dårlige fartjokes. The next one, det er et par jeans fra Gina Tricot. Og lille sjov sidebemærkning, det er dem her. Sådan nogle kæmpe store jeans, som også bare er gigantiske i benene. Måske har I set dem på min Instagram også. Men dengang jeg bestilte dem her, tænkte jeg sådan, wow, de er så fede. Jeg bestiller dem i en small, fordi ekstra små bliver sikkert sådan way too small. Og fik dem jo også sådan her, hold da op, hvor er de store. Altså jeg var bange for, at min numse ikke kunne være der i, men så lige jeg overvurderet, hvor stor den var. De er sådan her gigantiske. Altså det er en sæk, jeg har på mine ben. Jeg har især brugt det, hvis jeg har haft en bodystocking indenunder, eller en sådan stram trøje, fordi sådan, hvis du har sådan en pose og skjorte på, så bliver det sådan et pose på pose, og det er bare sådan, ikke så godt. I hvert fald, de her bukser er så fede. Jeg elsker farven på dem. Jeg elsker, at de er så store. De er højtallede. Altså, sådan, de er virkelig sådan herinde nu. Ej, det er sådan noget, jeg har fået af Matti. Skud. Og jeg er sindssygt glad for dem. Jeg har også sådan anskaffet mig dem i en beige. Fordi jeg netop bare har været så glad for dem. De kan simpelthen så meget og er så anderledes i forhold til alle mine bukser. Og sådan til, ja, der er bare nogle dage, hvor jeg bare tænker sådan, det her bare er mit par go-to bukser. Fordi de strammer ikke, de sidder dejligt. De er bare som at have joggingbukser på, fordi de er så løse. Og det er perfekt. The last one er en ting, I ikke kan have undgået at have lagt mærke til. Det er nok det item, jeg har fået aller flest henvendelser på, like nogensinde. Det er min elskede farverig jakke. Der er så mange farver på, og den er bare altså skøn. Den er fra Costa Copenhagen. Jeg lige kom ned i butikkerne. Der var mange spørgsmål på den, hvor jeg desværre ikke kunne give jer et link, fordi den ikke var udkommet i butikkerne endnu. Men det er den nu, så I kan bare shoppe amok. Den er den perfekte sådan her overgangsjakke. Jeg har brugt den her også i december måned, hvor jeg bare har haft en tyk striktrøje ind under, hvilket har været helt perfekt. Den er så fin, fordi den netop har de her farver, og fordi den er så netop, netop har den her farvekombination, så kan du også godt have alle mulige andre farver på. Du kan jo godt have lyserøde bukser på, eller du kan have lilla bukser på, fordi der er alligevel så mange farver, så det er ligegyldigt, hvad du har på inden, og det er genialt, og jeg tror aldrig, at jeg har haft en jakke, jeg har været så glad for. Jeg føler virkelig bare, at den her er blevet til mig i en jakke. Nogle gange skal jeg sådan passe på, at jeg ikke tager den på for meget, fordi sådan, jeg har virkelig en tendens til, at det altid den her, jeg griber, når jeg skal ud i døren. Hvilket jo bare betyder, at jeg er mega glad for den nok snak om Costa Copenhagen. I hvert fald, så var det alle mine favoritter her i januar måned, og jeg håber, I synes, de var fede. Når det er sagt, så håber jeg bare, I har det sindssygt dejligt, indtil vi ses igen på torsdag. Følg mig på min Instagram, der skal I nok se alt mit Miami spam. Jeg håber, I har det sindssygt dejligt, indtil vi ses igen. Hej hej!